Vi har fået et spørgsmål fra Niels Levering. Han spørger, nu hvor Tyler Farrar er udgået af Giroen, kan man så forestille sig, at Garmin Barracuda kører for Alex Rasmussen? Ja, det kan man godt forestille sig. Deres højeste prioritet på Garmin, det er jo simpelthen at køre for Ryder Hesjedal, men på flade etaper, som får en massespurtafgørelse. Ja, der har Garmin jo altså 2 folk, de kan spille på. Den ene er Robert Hunter, og den anden er Alex Rasmussen. Hvem er det, det bliver? Det ved dagen og dagsformen og omstændighederne afgør. Victor Byskov spørger, han synes, at Frank Schleck kører flot, og spørger så, hvor højt tror du, han kan ende i klassementet? Jeg synes også, at Frank Schleck kører flot. Han har fået rystet overraskelsen over overhovedet at være med. Den har han fået rystet af sig. Og på den første bjergetape, den der blev kørt i går, der kørte han ikke alene flot, han kørte også meget overbevisende, og han kan vinde løbet. Så går det. Lasse Fransen, han spørger, hvem tror du vinder holdkonkurrencen i år? Man skal først have rede på, hvordan holdkonkurrencen afgøres. Det er sådan, at tiderne for et holds 3 bedst placerede ryttere på hver etape lægges sammen. Og når man så gør det hele op til sidst, ja, så har man en vinder af holdkonkurrencen. Det er ikke nok, at man har 2, der kører rigtig stærkt og placerer sig højt på hver etape. Man skal have 3, det er altså tredje manden, der så at sige er afgørende. I øjeblikket er det Garmin Barracuda, der fører holdkonkurrencen, og det tror jeg faktisk, de bliver ved med. Og det er ganske enkelt, fordi de har altså 3 folk, som måske ikke vinder Giro d'Italia. De har Ryder Hesjedal, og de har en Christian Van de Velde, og så har de en Peter Stetina, som alle 3 ligger godt til, eller kan ligge godt til på de svære bjergetapper, der kommer, og som sandsynligvis bliver afgørende også for holdkonkurrencen. Mange af de mere stærkt profilerede hold, som Liquigas, Lampre, de har sandsynligvis ikke 3. De er mindre homogene, og deres hjælperyttere i bjergene, det er folk, som skal gøre deres arbejde der, og så skal de ellers bare trille til mål, så de vil sandsynligvis ikke blive højt placeret. Garmin forekommer som det mest homogene hold, og derfor vinder de.